Bass of Bloggen, og velkommen til denne video. In today's episode of Snapper Nation, der vi kom til Mega Meet i Odense. Regner i gang med drukkørsel. Det hedder sprit. Spritkørsel. Vi selv er kommet hjem fra ferie. Ja. Og fået glimmerbukser på. De ser meget vildt ud på kameraet. Jeg vil gerne lige sige, at jeg har kun fået en enkelt, inden politibetjenten kommer efter mig. Ja, han har altså kun fået en enkelt, ikke også, og slap lige af. Og det, ligesom der er mange timer til, det slutter, så vi kan godt få flere. Jeg drikker desværre ikke. Men ja, vi skulle komme her. Michelle har taget det lyserøde med. Jeg har fået taget Silvia ind med, så det er da altid godt. Vi holder her sammen med alle lovredrengene og lige outshiner dem, så de ikke har så fine biler mere. Så står der bare en masse motorlampe, rustbunker med foliekarbon, og så står der bare fuldstændig latterlige, perfekte biler her. Altså, spotless. Så det er lige lidt ked af, at vi skulle komme og tage opmærksomhed. Der kommer lige en rimelig fin E30 her. Hvad så var? Det var sgu da meget fint. Lige en orange. Lige så Lexus der, det kan der et eller andet. Men så har vi fået Greiner med, han er parkeret bag os. Han skulle også lige være med til at bare smadre lortdrengene. Men jeg tænker bare, at vi skal... Ja, jeg tænker bare, at vi skal rundt og så filme noget træf. I kan lige få noget madvlog her, Michelle. Film det blomkål, det er det. Hun spiser blomkål. Det er sgu lidt... Øj, og det blæser også. Det er ikke godt. Det håber ikke, at I er tændt for kameraet. Jeg er bare blevet sulten. Men forhåbentlig er den her video ikke i slow motion. Vi kan da håbe. Vi finder ud af det i hvert fald. Men nok om det. Jeg tænker bare, at vi opdaterer noget. Der skal et eller andet. Eller der skal kigge på. Så, følg med. Er den der blevet hoppet på? Nå, vloggen, vi går rundt og filmer her i mørket. Så må vi se, hvor godt det bliver. Der er lige en derovre, der er blevet stoppet af polisen. Men det gider vi ikke gå over blandt os i. Men eneste gang vi blander, så bliver alting meget værre for folk. Så vi går bare væk derfra. Greiner er i gang med mit trash talk allerede. Han har fået sin egen. Nå, ja det har han. Nej, jeg tror faktisk stadigvæk, det er din. Nej, det er ikke ingen. Den ser lyserød ud. Det er så ikke Simon Riggs, det der. Ja. Er det det? Jo, det er. Det er det, der. Jo, det er. Det er det en. Nej, det er ikke. Prøv se. Nej, det er ikke en. Lilla. Han har købt sin egen. Der var du heldig. Vi kan bare stjæle hans. Ja, det gør du bare. Og han stjæler min. Der er en der er Pokémon. Det er sgu da fedt. Prøv lige at se, den der Pokémon livery. Det er sgu da fucking Brian. Jeg er fan. Åh ja, så er der lige Tuk-tuk-gang her. Det er sgu da også lidt sejt. Prøv lige at se. Det er sgu da virkelig sejt. Jeg synes, det er fedt. Øj, så er der lige noget Civics herovre. Det er fandme også bare fedt. Det synes Michelle ikke, men det synes jeg. Jeg synes, det er grimt. Nej, det vil være en mega fed vinterbil. Ej, hvor er det fedt. Jeg har en mikro. Ja. Men det der er det sejre. Nå, det er ham, der skal rulle vinduet ned for. Ja, for at sige bot. Så er der en meget, meget, meget lav Audi i et eller andet her. Det er fandme da koldt for hjørnet. Den er sgu da også lidt sej. Det er en meget, meget mørk vlog, vi får i dag, men sådan er det jo. Så er der sgu noget shit her. Hvad kan det? Kan det noget? En lille golfmotor. Ja, det, der er vel ikke så meget mere at sige til det. Der er sat med mange i hvert fald. Det må man da sige. Vi skal lige se, om vi kan finde nogle mega seje biler her, vi kan vlogge. Så er der noget Audi her, der er åben motorrum. Så må det kunne noget. Hvis det er sådan en, hvad er det? RS et eller andet. Ja, der er virkelig mørkt. Der er sgu ikke noget at se, den ser også standard ud. Ej, ja, nu regner. Så er der lige noget GT86 her. Det fandt man da sejt. Lige to stykker. Det kan et eller andet. Sådan en har jeg altid gerne vil have. Men de er bare lidt for dyre. Må man nok ændre dem. Oj, der er en har underglow. Det er lidt sejt. Det skal jeg have købt til min. Det vil være godt til min, tror jeg. Også din i lyserød. Ja, det kunne være lidt sejt. Det kunne da være mega sejt. Og kæft lortevær, det blev lige pludselig. Det er max neden at holde træf i det her. Og der er et eller andet DR1, der faktisk har spurgt efter os, de vil komme og filme os, fordi de er herude og filme i dag. Jeg tror også, det er derfor, de holder træf i dag, det er fordi, de laver et eller andet samarbejde med DR1.
Faktisk nogen, der var ude og filme os. Ja. Så jeg ved ikke, hvor meget vi må sladre, men jeg håber, vi vlogger dem, hvis de kommer herude. Der kan de sgu ikke se, at vi ikke må lægge en vlog op. For det måtte vi sgu ikke sidst. Nej. Så det var ærgerligt for dem. Ja. Og så er der lige Team Foliekarbon og Fake Jul, der holder på en lang række her. Der er lige That Bagged Beetle. Han havde sgu ikke lige råd til foliekarbon, så han gjorde det bare blank. Den er lidt sej. Og så holder resten af holdet hernede. Det er, ikke, det er sgu ikke særlig godt til dem, at vi bare holder det over Outshiner og deres, deres Brian-biler her. Så, altså, ligesom der. Prøv lige at se. De er meget seje, men det er bare fake det hele. Det er det, vi kan på det her. Så hvis de ser vloggen, så vil jeg ikke have tæv. Bare for. Oj, der skulle da vises gamle bil. Ja, det er der godt. Den har han sgu solgt. Den der Pandem E46 der. Fuck, hvor er det mørkt, men det er irriterende. Det er godt nok irriterende. Du skulle have haft lys med. Ja, det skulle jeg godt nok. Men ja, det er vises gamle bil. Så er der en Nardo Grey 36. Ja, den er godt nok mørkt hernede. Ja. I det hjørne her. Det tror jeg ikke er så sejt at filme hernede. Nej. Det er det nok ikke. Der er nok heller ikke mere sådan mega sejt, der holder rundt omkring. Øj, prøv lige at se til højre. Der er en tekst frem, ja. Det kan godt lide. Ja, det kan altid noget, var. Sådan en gammel 36. Ja. Så er der endnu en fake... Hvor er der politi? De kører lige der. Øj, de kører lige der. Puh, ja. Det er jo ikke været godt til os. Men ja, der er alt muligt. Så er der en masse Honda her. Ah, okay, undskyld, jeg laver bare sjov, roligt. Jeg vil altså virkelig gerne have en. Ui, der er faktisk en Honda her. Det var det, jeg sagde. Ej, hvor vil jeg gerne have sådan en. Ikke lige sådan en her. Jeg vil ikke have den som lang sedan model. Men sådan en hatch. Det kan jeg gerne have. Så er der lige mere sejt her. Det er også sejt, det underglow der. Du kan se det. Ja, på videoen kan man godt se det. Men det er også bare sygt mørkt. Det er lidt træls. Det er en dårlig periode, vi går ind i. Ja. Så er det mørk, mørk blocks. Det kan ikke mere. Ja, det der er der mange mennesker. Men jeg tænker bare, at vi opdaterer, når der sker eller andet, eller hvis der kommer flere, eller kommer en mega sej bil, vi bare bliver nødt til at filme. Indtil videre, så er der kun... ja, der er faktisk ikke nogen sej biler. Sorry. Der er bare intet sejt. Kun min. Nej, eller ikke Michel, det er heller ikke sej. Den der, det er det sejeste, der er. Det er en... Jeg ved ikke, hvad det er for en bil. Det er en Ford. Nå, men vi er opdateret. Prøv lige at se her, hvad vi har fundet. Pandem Civic. Se, det er fucking sejt. Store ring også. Fuck, det er fedt. Det er nok det fedeste, jeg har set i hele mit liv. Det er... Nu har jeg mistet mine venner. Åh oh, nej, oj, der er sådan en X5. Wow, den er sgu også sådan rimelig clean. Lige lidt overfindet og sådan. Det er fandme dig, men det der. Det er det sejeste, jeg har set i mit liv. Hvad synes du? Den er bred. Det bliver meget federe, når den ikke har hvid. Ja, men det er, det er ret sejt, det der. Jeg er virkelig fan af spoilen. Det kan et eller andet. Oj, så er lige BMW-livet. Det er hårde liv. Det er dyre liv. Så lige Two Face. Så. Vi ser om der er andet der sejt at filme. Nu er der vlog-krig her. Nu er de der fra DR, de skulle komme der. Så nu er der bare kamera-krig. Så står de bare og spiller smart med hende der. Hvad var det for et fjernsyn du var fra? Hvad var det nu for noget fjernsyn, du var fra? Jeg har ikke filmet flere større kameraer, så godt pakke sammen. Ja, men min kanal er der mere content er på. Er det vlog? Ja, det er vloggen. Hvad så, vloggen? det her det er den gode content-vlog i stedet for jeres. Det er det. Jeg har gejlet den siden sidst. Er den blevet sej? Var det den, jeg sad inde i hjemme? Ja, det var den, du sad inde i. Den er bare blevet sejere nu. Meget sejere. Hvad der har du gjort ved den? Ny kofanger. Større spoiler. Ja, det er meget bedre til den. Så er I bare kommet ud og filme racerbiler. Ja, jamen vi skal jo til racing.
Nå, jeg vidste ikke engang, at jeg var ace. Det skal jeg ikke. Jeg skal bare hjem. Nå, vloggen. Jeg skulle bare blive efterladt her. Alle sammen med Michelle og kørt hjem og alt muligt. Så jeg bare all alone. Går bare og vlogger. Det er sindssygt fucking mørkt. Altså, det er helt andet. Det er, og det er pissekoldt. Det går virkelig ondt i fingeren. Nu kommer alle fantomsmørterne igen, så det er ikke så sejt. Det er svært lige at finde noget, jeg tænker, hvor det der, det skal vi bare filme. Fordi der holder faktisk en sej Lexus der, men det er virkelig alt for mørkt. Og jeg har ikke set noget som helst, så det er super ærgerligt, at det er sådan. Der holder nogle okay biler rundt omkring, men det er sgu lidt ærgerligt, det skal være så mørkt. Der har vi brug for en eller anden lygte, eller som man kan se. Det er sgu lidt nederen. Det var noget med, inden han havde fået nye hjul på Lexusen. Så det vil jeg altså lige se, om han har. Det tror jeg, der var noget med. Så er det lige en sej Subaru. Må lige se her. Det er ikke engang, ikke? Det er alt for mig. Det er sgu... måske. Hej! Ja, han har fået... Her kan vi se det. Det er godt, der lige var nogen, der lyste der. Det var ikke meget, vi kunne se der. Så er DJ Diesel, han er sgu kommet i sin falske, meget, meget falske AMG her. Velkommen til Laversens OnlyFans. Ej, det er ikke lige den kanal her. Ej, det er sgu da meget sejt. Jeg tror også lige, der holder en super herovre. Det tror jeg lige lidt. Sej, typer. Så er lige sådan... Det er jo ikke engang rigtigt. Der holder en super. I mørket. Med underglow. Kæmpe spoil. Det var ikke meget, man kunne se der. Men ja, det er... Det er svært. Der er dyring. Ja, det er dyring, der går der. Jeg hører en sige tændt stemme. Hvad? Ja, det er mig uden venner. Sådan er det, altså kamera der. Ja, så mister man... Sådan er det at køre Nissan. Aggressiv lige pludselig. Det var sgu aggressivt. Nej. Men vi må lige se, om vi kan finde en eller anden mega site, eller finde en eller anden godt sted at filme. Det er i hvert fald svært, det her. Så vi kan filme et eller andet... Lad os finde et eller andet content. Det er lidt svært, når det er for mørkt her. Så vi skal lige have forberedt noget til alle de næste... træf her i mørket i vintersæsonen her. Nu når de skal holde det så sent, og alt solen går væk. Men jeg tænker bare, at vi opdaterer. Oj, vi har fået sådan en Japsa-gang. Så det er S13 og Lexus, Subaru og Honda Prelude der. Det er fucking sej. Så er det bare JDM-gang. Det kan et eller andet. Hvor kæft hvor det mørkt. Men det er bedre. Det er bedre end det andet der, så aftjener vi lige de falske carbonbiler her og billige lufter under vognen. Men det er virkelig sejt det der. Jeg vil også underglå på. Det ser bad ud. Det skal jeg lave på min. Det må være næste mod. Underglå. Skriv lige i kommentaren, om vi skal lave en vlog af, at vi laver om underglå. Så venter jeg til, at jeg har uploadet videoen. Det var godt. Jeg skal lige have mit klistermærke med. Hvad for noget klistermærke skal jeg have filmet? Jeg sælger 120. Og 10-400. Whack pussies, hva? Der holder de derovre med deres billige lortbiler. Hva? Åh nej. Sådan en Honda bagklap her. Shitbox edition. Er min et shitbox? Ja. Vi kan gå over og sætte det på nogle af dem der luftdrenge der. Det vil være godt til dem. Det er Greiner, der skal den der. Greiners bil er en shitbox. Ja, det er sgu godt til os. Så er der lige JDM gang her. Det er sgu da fede. Hvad? Jeg kommer med vloggen. Hvad spiller? Fordi han siger, han spiller smart med, at han har så mange biler mere end mig, men han kører stadigvæk sin mors hen. Du har ikke spillet smart, Simon. Du har ikke spillet smart. Din falske biler i Sverige. Øj. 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 Øj
mange drøbt ud derovre. Ja, men i det mindste er den her, og det er ikke vores. Øj! Hvad så, vloggen? Så er det sgu kommet hjem fra træf. Super, super fedt. Mega mit træf. Der var sgu mange mennesker. Det må man sige. Lidt ærgerligt, det var så mørkt. Det er svært at filme, når det er så mørkt. Men det bliver nok bare vlogsende, når vi skal til træf på det næste stykke tid, fordi det er altid om aftenen og så videre, bla bla bla. Men ja. Husk. Det er kun mig, der må downloade. Kun mig. Fordi at det er kun mig, der skal have tæv af dem. Ej. Synes lige, I skal gå ind og følge det, dreng. Det er det altså de mest sindssyge biler, der er i Danmark, det der. Det er perfektionisme til UG. Så der skal I altså lige gå ind og følge dem på Insta. Det bliver jeg nødt til. Men nok om alt det. Smid lige like. Subscribe til kanalen. Og ses vi næste. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25. I'm thanking God for letting me see in 26. Shit. Real shit, nigga. Nigga, that's real shit.